Hej så alle sammen. Og i dag spiller vi inde på Mikromilleren SMP. Og ja, jeg vil faktisk lidt ønske Mikro på, at han kunne være med i dag. Med os. Han er inde. Det er han. Nej, ja. Ej, han slog mig, det vidste jeg. Mikro han er besøg, og derfor er han besøg. Der er lukket. Okay, slap af. Kom så i gang. Ja! Der kom Mikro. Nej, slet ikke. Jeg er jo slet ikke i gang med at optage. Nå, men Mikros shop er her, hans nye. Hans anden var derovre. Jo, den har han stadig. Det her. Lad mig lige vise, hvad man kan få inde i shoppen. Man kan få bøger. Okay. Gode bøger. Ja, jeg har godt opdaget, at der står Mikropods bøger åben. Og så er der Protection og Fortune. Det sagde jeg også. Og gode bøger. Gode tilbud. 6 dia. Ja. Og betal her. Og underlige bøger. Jeg kan ikke udtale. Og forskellige potbøger. Pot. Og powerbøger. Jo, du kan. Nej! For satan. Jeg er besøg. Nej. Ja! Nej, jeg er så tør. What the fuck? Nej. Nej, min sko er gået stykker. Fuck, jeg kan ikke lide dig, Mikro. Jeg er besøg, derfor spiller jeg håndbold. Mikro er besøgt. Derfor spiller han håndbold. Mikro er besøgt. Derfor spiller vi håndbold. Nej, Mikro. Fuck, jeg var tæt på at dø, at du ved det. Helvede, din lille abe. Jo, hvis du lader være med at trappe mig. Det var nok dig, der trappede mig totalt. Hey, se hvem ham der er, ikke? Hvem er? Se min seje smile, mand. Han er ikke bare mega cute. Nej! Det er de her sværet, der er sejt. Men ikke dig. Jeg aner ikke, hvad står hende. Jeg aner ikke, hvad jeg... Nå, sådan der. Jeg skruer lige ned, fordi jeg er kylling, ja. Jeg er besøg. Jeg har sygt mange kyllinger. En gang fik jeg helt fuld. Jeg er hen ved mig selv, så nej. Så har vi dem her. Og i dag, der skal vi nok ud og finde noget netherwort. Så er alt det her. Ja, du har dødt gear på. Det giver ingen mening. Ja, det er jeg nemlig. Nå. Måske skal jeg lige tage mit andet gear på. Det er jeg nemlig. Hun er også bøsse. Nej, fordi han er alt for bøsse. Nej, Mikro. Nu dør jeg. Fedt. Ja, jeg er ikke engang nærheden af det. Jeg må selv. Nej, du er... Du gik lige hen for at slå mig. Hvor kan jeg ikke lide dig, Mikro? Hvor er jeg så hen, Tiger? Du var lige bag mig før. Jeg tør ikke. Nej, hvad laver du hjemme ved mig? Hvad laver du hjemme ved mig?
Ved der spurgte om. Nå, så skal der bare ledes. Efter netter. Nej, hvis du gør det, mand. Netter og netter. Ja, og måske skulle jeg sætte vel ikke forstyrres på. Ja. Hvad? Nej, men det har du lige sat, så nej. Wither skeleton, men vi kan få et wither head. Fordi jeg ikke har tid, jeg står i netter. Så lever jeg da bare optaget på min egen server. Ja, der kommer også en video på min egen server. Om lidt tid. Nej, det har jeg så ikke helt. Hvad du? Det tror jeg ikke på, men okay. Du har trappet mig igen. Om hallo. Dit svin. Se, du har ikke flamberet det. Jeg er en kyllingefarm. Og så har jeg også en ko-farm. Og det er en jamlingsstemme. Og en ko-farm heroppe. Og en automatisk ovn. Den har Kitty Cats lavet. Og se, der er min ko-farm. Min dejlige lille ko-farm. Jeg skal fodre dem. Fodre. What the fuck? Hvordan åbnede den der? Sådan der. Mikro! Stop! Jeg mener det, Mikro. Stop med at ødelægge mit hus, det er jeg bare virkelig forlader den her. Og jeg mener det. Ja, jeg forlader sidst. Pøj, jeg gør det. Pøj, du har ødelagt mit hus for groft, mand. Nej, det var ikke. Hvad har du gang i, Mikro? Det er bare nede det her. Han har ødelagt hele mit hus. Det der, som jeg har brugt 4.000 år på. Jeg gider faktisk ikke mere. Pøj. Nej, jeg må nok hellere lige sige farvel til mine kyllinger ved at dræbe dem. Farvel, kyllinger! Og nu er jeg en ny kylling og siger farvel. Nu får I nogle skud med æg. Og så parer vi jer, og så må I leve af jer selv. La. Godt. Jeg er bøsse, derfor spiller jeg håndbold. Bliv nede, kyllinger! Også dig! Nej, Mikro! Au. Nej. Jeg er bøsse. Nej, fuck, nu dør jeg lige med Mikro. Nej, fuck, jeg kommer til at skyde nogle kyllinger.
Jeg skyder bare kyllinger. Nej, kyllinger! Bliv så dernede! Hvad blev der sagt? Hvad blev der sagt? Jeg sagde ned med jer! Ej, mikro, tak. Ned, kyllinger! Det ender faktisk med, at jeg lige får den her mikro. Ja, jeg har. Bliv dernede! Bliv nede, skammekrogen! Ja, du burde skamme dig. Fy! Sådan noget må man ikke. Hey, fucking lille kylling. Seriøst, alle mine kyllinger er væk. Er der overhovedet nogen der er nede, Mikro? Hvor mange? Du lyver. Hvor fuck er du henne? Ja. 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 Selvfølgelig gjorde du ikke det. Nej, du kan jo bare TP. Ja, jeg optager den sjove krise. Nå. Nå. Nej, fuck, hvad sker der for mine kyllinger? Hvad laver de inde i mit chestrum? Fuck, de er også herude. Nå. Jeg siger tak for, at I så med. Vi ses.